her har vi så reklamen. Giv din vurdering af den i eksempelboksen nævnte idé bag kampagnen i relation til produktet, målgruppen og udformning af reklamerne. Vi har her United Colors of Benetton reklamen, som der har lavet den her reklame, som påviser paven, og den imamen Ahmed El Tayeb er en del af kampagnen, som United Colors of Benetton kører med, som hedder Unhate. Kampagnen har fremhævet en voldsom debat og skabt vrede blandt muslimer og katolikker. Her er vores vurdering, at kampagnen burde ulovliggøres på grund af, at den bryder markedsføringsloven. Den bryder den lov, der siger, at reklame ikke må bryde grænser og normer, og samtidig heller ikke være religionskrænkende, som den her kan man se er. Det er både katolikker, der kysser med muslimer, hvilket er krænkelse af de to religioner. Kampagnen har ikke forsøgt at markedsføre deres tøj, men har nærmere forsøgt at skabe kontroverser for at skabe omtale til deres brand. Da det ikke er tydeligt, hvilken målgruppe de forsøger at ramme, men det er tydeligt at prøve at skabe omtale gennem kontroversen. Den blev slettet kort efter den kom ud, som tyder lidt på, at det eneste grund til, at tøjbrandet har lavet den her kampagne, er simpelthen for at skabe omtale og differentiere sig fra andre tøjmærker. Man kan sige, at der er ikke noget reklame i form af tøj, fordi det er deres eget tøj, som både paven og en anden person, imamen, har på her. Vi har toeren. Finder du kritikken af kampagnen fra de nævnte partier rimelig, eller parter rimelig? Der igen, kampagnen har mødt stor kritik fra religiøse ledere og følgere fra hele verden. Kritikken mener, at kampagnen er krænkende for deres religion, som vi tidligere var inde på. Jeg synes, at vi her i gruppen er klar enighed om, at kritikken er retfærdig, fordi det ligesom er krænkende for de to religioner, og ligesom kun har til formål at øge United Colors of Benettons brand reciton, ligesom deres omdømme og prøve ligesom at fremhæve det. Så har vi Giv din vurdering af, om kampagnen alt i alt har gavnet eller skadet virksomhedens brand. Vi mener overordnet set, at den har skadet virksomhedens brand. For det første har den overtrådt markedsføringsloven. Det er på alle set noget godt tegn. Desuden mener vi også, at den har både skabt dårlig omtale og omtale. Så kan man selvfølgelig diskutere, om dårlig omtale er bedre end ingen omtale. Det mener vi ikke tilfældet her, at de har skabt omtale omkring både noget religiøst, noget med, at de er usympatiske i forhold til religionerne, og så derfor sammenligner dem, og her kan man se et billede af to religioners statsledere kysse hinanden. Ikke? Det mener vi er krænkende for de to religioner, så derfor mener vi ikke, at det burde være. Derfor mener vi også, at det er rigtigt, at den har skadet deres brand,